hvorfor skal vi overhovedet beskæftige os med det her? Hvorfor er det overhovedet vigtigt for de mennesker, der er i denne her sal? Vi er ved at ødelægge vores klima, og derfor så mener jeg, at vi skal handle sammen. Og der er den bedste ramme at tage det udgangspunkt i, det er en EU-ramme. Også hvis vi skal have en global aftale til sin tid, så er det vigtigt, at vi starter med EU og får en ambitiøs klima- og energipolitik. Så det er det ene. Og det andet er sådan set også, at der er arbejdspladser i det. Der er teknologiudvikling i det. Der er konkurrencefordel i det for vores virksomheder, hvis vi begynder at tænke klima og det grønne ind. Jeg tror, der er rigtig god grund til, når det handler om klima og energi, så er der ikke brug for, at vi samarbejder mindre i Europa. Der er brug for, at vi samarbejder mere. Også de gode grunde, Jeppe nævnte, om det internationale. Hvis ikke os, der er nogle af de rigeste og mest privilegerede i verden, hvis ikke vi viser et godt eksempel, hvordan er det så lige, vi vil få kineserne og inderne og brasilianerne og alle de andre til? De har lige ved at flytte sig. Det inspirerer dem faktisk, at vi i Europa har kunne have mere vækst og mindre udledning af CO2. Det er et godt eksempel, og jeg synes, vi skal fortsætte af det spor. Jeg er jo enig med Connie i, at det her er en af de udfordringer, hvor det er en god idé at have et samarbejde, fordi det giver ikke ret meget mening at løse klimaforandringerne i Danmark. Jeg vil bare advare imod, at vi kommer til at gå så langt foran, at vi mister en masse industri, en masse arbejdspladser. Lad os få et helt konkret bud. Der er nu et forslag, måske på vej fra kommissionen, om at man alligevel indfører nogle faste mål for energieffektivitet i 2030-målene. Går du ind for det? Altså der er jo sådan de der tre angrebsvinkler. Der er CO2-reduktion, så er der andelen af vedvarende energi, og så er der energieffektivisering. Mm. Jeg synes faktisk, at den sidste er et af de bedste politiske redskaber. I forhold til den vedvarende energi, der er mere skepsis. Der tror jeg altså, man subsidierer i øjeblikket nogle energiformer, som ikke vil være overlevelsesdygtige på sigt. Jeg er glad for, at vi er enige om energieffektivisering, fordi det er rigtig vigtigt. Så hvis vi har et mål om det, så er jeg glad for det. Noget af det, man glemmer med fossil energi, altså olie, kul, gas, det er jo også at indregne de miljøbelastninger og sundhedsbelastninger, som der er af det. Altså for eksempel forurening i vores byer, som dræber mennesker hver eneste år. Hvis man nu prisfastsatte de konventionelle energiformer rigtigt, så tror jeg også, at rigtig meget vedvarende energi i dag vil være konkurrencedygtigt. Hvis man ser på et kort over Europa, hvilke lande er mest afhængige af importeret gas fra Rusland? Det er for eksempel Bulgarien og Slovakiet. Det er 99% af deres energi, de får derfra. Hvad er de mindst energieffektive lande i Europa? Det er sjovt nok de samme. Fordi Putin han kan bestemme, basically, hvad prisen skal være, om det skal, kan svare sig at lave energieffektivisering. Pointen er, at der er enormt mange lavt hængende frugter, for eksempel i det tidligere Østeuropa. Hvad er det bedste middel for at sikre energiforsyningen, og hvad skal man sige, mindske afhængigheden af gas fra Rusland? En af de ting, der kunne hjælpe det godt på vej, det er de her tanker om nogle fælles infrastrukturer inden for det her område, så vi ikke har så meget spild i vores energinet, om det så er el eller vand eller varme eller hvad nu kan være. Men el er jo klart det, der ligger først for. Så der tror jeg faktisk, der ligger en EU-opgave med at sørge for, at vi får mest muligt ud af den energi, vi så producerer, så der kan spild i det. Altså noget af det, vi bør gøre, det er jo at lave, som der er også nogen, der benævner som en energiunion. Altså få en infrastruktur i Europa for alle vores energiformer, hvor man kan handle over grænserne. For sådan noget som strøm eksempelvis, el, det er kun 2% af den el, der bliver produceret i de europæiske lande, som bliver handlet over grænserne, fordi der er nogle utilstrækkelige netværk. Det er jo helt grotesk. Det har også en politisk pris at være afhængig af gas fra én stor spiller. Og derfor er alle indsatser nu sat ind på ændre på det, få rørene til at hænge bedre sammen i Europa, mere energieffektivisering, mere vedvarende energi, men uden at glemme den klimaudfordring, som altså ikke løser sig selv, uanset hvor mange andre problemer, vi også har at slås med. Så er der mulighed for en afsluttende bemærkning. Verden er ikke perfekt. Der er rigtig lang vej endnu. Men vi kommer jo hele tiden en lille smule derhen af, både når vi viser vores eget eksempel, viser, som Jeppe sagde, man kan skabe job på det, og at man i øvrigt kan få renere luft, færre sundhedsproblemer osv., hvis man laver renere energi.